hvad er James' mission her i dag? James' mission, det er at være med til at lave noget basket. Det skulle have været street basket, men det er så blevet ændret på grund af vejret. Men så bare altså, sørg for, at ungerne også kan få en god oplevelse gennem basket, så der både er basket og fodbold og alt andet at vælge med. Er det altså overordnet, er det altså mål overordnet, at vi skal hjælpe unge i udsatte områder med at, få et eller andet? Ja, altså det støtter, det her Gala Raps, det støtter ligesom op om det projekt, som vi normalt kører, som er at tage ud i, ja, i områder som for eksempel Gellerup, og så lave noget lækker baskettræning for de unge, så man ligesom tager træning ud til dem, i stedet for at de skal komme ind til midtbyen og, træne der. Hvorfor er det vigtigt at give dem nogle aktiviteter at gå op i? Det er det både fordi, at børn generelt kommer til at kede sig meget nemt om sommeren, og så er det også så er det vigtigt, at vi også gør det her med, game, hvor der også er en lille smule forenings medlemskab og fordele og bonusser ind over det. Så det vender sig til, hvordan man dyrker sport i Danmark, kan man sige. Fordi der er mange, der ikke helt har forstået det der foreningsliv, og ikke kan se, hvorfor de skal betale penge for det, og ikke kan se, hvad det hele skal gøre godt for dem. Og det er sådan det, vi ligesom prøver at, hjælpe til med i forståelsen. Så man forhåbentlig får mange flere unge anden eller tredje generation indvandrere til at dyrke sport, i stedet for at de bare render rundt og laver træne dem selv. Hvad er den største udfordring for jer i at få dem til at være med? Det varierer meget efter hvilket område man er i. Den største udfordring her, det er at komme igennem til dem i første omgang. Så først man har fået dem til at komme ned og være med til træningen, så dem der så kan lide basket, de synes at det er rigtig fedt, for vi har fed musik til, træning, og vi har ret professionelle trænere, der kommer og underviser, og altså, fede lokaliteter og fed stemning. Så det er bare lige det der med at, få den første håndsarbejde til at være effektiv. Har du selv spillet basket? Overhovedet ikke. Nej. Kan du spørge, om der er nogen talenter imellem? Nej, det kan man godt se, at der er. Og man kan også se, at der er mange, som allerede fra tidlig alder altså kører solomentalitet, og der er mange fra tidlig alder, der kører holdmentalitet. Så det er jo det, som vi også gerne vil være med til sådan at udvikle videre på. Ikke? Så altså, ja, det er der målet, at man får dem til at melde sig ind i en forening, og hvis de faktisk kan blive professionelle, super for dem. Velkommen.